kommer fra en forening imod hash. Kan du fortælle lidt om, hvad det går ud på? Jamen, det vi for eksempel kan finde på at gøre, det er at ligge på fucking lur ude foran Christiania for eksempel. Og så når der kommer sådan en flok taber-hash fra, med den forvildeste grineren på, gående forbi, så springer vi frem, tager deres falafel, og så trykker vi deres ribben. Hvad gør I så, når I har trykket deres ribben? Så knipper vi dem, mens vi sprøjter heroin i øjnene på dem, så de kan se, hvor fucking nedtur narko kan være! Men hash og heroin er jo ikke det samme. Got it bad 'cause I'm brown and not the other color, so police think they have the authority to kill.